Så er vi klar til præmieoverrækkelse i MP2. Vinder af klassen, det blev Laura Adele Nielsen. Hende kan byde et red til 67,237. Hun får selvfølgelig vores rosat og vores støtterosat. Så får hun gavekort til vinterudstyr. Hun får en rygsæk fra Adax. Og så får hun støvler fra Sandistål. Og hvis ikke størrelsen passer, så kan de byttes til dem, der passer. Så Laura, hvis nu at du kan se, at nummerne ikke passer, så lad den blive hernede, for så sender vi den op til dig med den størrelse, du skal bruge. Nummer 2 i klassen blev Janni Krügermeier. Hende og kollega, de rev 65,1. Ja, hun vinder også gavekort til vinterudstyr. Hun får en Adax Clutch, og hun får gavekort til Hassan Torabi. Og hun får også en omgang Chablon til. Så tillykke med det. Der er selvfølgelig også rosetter og støtterosetten. Jesper synes så måske, du skulle have haft en bog, der er sådan halve parader. Bogen for begyndere og lidt øvede. Den var givet ud af hende. Første udplacerer blev Susanne Bille Jensen. Hende vil vi også gerne til en præmieoverrækkelse. 640779. Der er en støtteroset, og der er 2 fribilletter til Engstofte Julemarked. Tillykke med det, Susanne, og tillykke til jer alle 3. Det er meget god underholdning, der måske kigge på det. Hold nu kæft, Det er også der snakker, der er god underholdning. Jeg holdt den lidt, men den føles som om den er ved at brække. Har du? Jeg håber ikke, hun lægger det her på YouTube, så man bliver, hvad vi siger. Hej Lotte. Hvad med det? Hold kæft.
Så